Velkommen til mit nye hjem. Mine damer og herrer, velkommen til min nye lejlighed. Jeg har lige fået nøglerne til den for 20 minutter siden. Den her lejlighed, den ligger i København på en virkelig, virkelig fed location. Og jeg har valgt den her lejlighed, selvfølgelig på grund af location, men altså også på grund af størrelsen. Og så er det her en lejelejlighed. Det vil sige, at jeg må ikke gøre noget ved gulvene, eller noget ved loftet, eller noget som helst. Men den er også i super fin stand. Og her der skal jeg altså bo i noget tid. Jeg ved ikke, hvor længe jeg skal bo her, men på et eller andet tidspunkt, så vil jeg rigtig gerne købe en lejlighed. Lige nu, der venter jeg bare lige til markedet. Det forhåbentlig falder lidt. Og så vil jeg egentlig også godt bare lige prøve det her København lidt af igen, selvom jeg egentlig tror, at jeg bliver den her gang, men det må tiden i hvert fald vise. Der er rigtig meget rumklam, fordi jeg har som sagt først lige fået nøglerne. Alle mine ting kommer først i morgen, og jeg havde egentlig tænkt, at jeg bare ville lave en video her, hvor jeg filmer processen, og så vil jeg lige hurtigt vise jer sådan en tom lejlighedstur. Altså nu er lyset sygt dårligt, men det må vi lige leve med i første omgang. Herinde, der har vi soveværelset. Lejligheden, den er i 90 kvadratmeter. Der er tre værelser. Der er et soveværelse, så er der to stuer, badeværelse og toilet. Og som sagt, så er det altså soveværelset det her. Der er sådan en lille stuk. Jeg ville jo godt have, der var lidt mere stuk. Men det bliver altså en lille stuk i første omgang. Og så her, der har vi et lille skab, som sådan er halvt indbygget. Det står her i hvert fald, jeg tror måske, det er mountet fast til væggen. Det er meget rart, så slipper jeg for at købe det. Hvis vi går herud på gangen igen, der har vi døren til bagtrappen. Og så her, der har vi badeværelset. Der er lige sket et eller andet i koordineringen med rengøring og håndværkere, som skulle reparere lejligheden fra de tidligere lejere. Men der kommer altså noget rengøring og fikser det inden for de næste par dage. Så det er meget rart, men altså, kommer alligevel til at svine det lidt til, nu hvor der er flyttefolk og så videre de næste par dage. Men i hvert fald, badeværelse, der er en brusenisje. Super fin. Der er vaskesøjle. Kæmpe luksus, når man bor i København. Det havde jeg ikke sidst jeg boede her, og det bliver altså rart at have det. Hvis vi går herud på gangen igen, så har vi nogle indbyggede skabe, hvilket er meget lækkert til støvsuger og så videre. Og herude, der har vi et køkken. Der er køleskab, der er fryser. Der skal også lige gøres rent herude, men det kommer der styr på. Kæmpe luksus, der er opvaskemaskine. Det er sgu meget rart. Og jeg synes egentlig, at det her køkken har en super fin størrelse til mig, når jeg bare er her alene. Her kan man lave en lille spiseplads, hvis nu man har nogle gæster på besøg, mens man står og laver mad. Alt i alt, super fin køkken. Og herinde, der har vi den ene stue, som er den største, og den tænker jeg lave til spisestue. Og så har vi selvfølgelig stue 2 her, som jeg tænker bliver en fjernsynsstue med et stort fjernsyn derovre og sådan nogle forskellige ting. Og jeg har faktisk lige startet ud med at indvie lejligheden med at tabe mit Sony A7S Mark III og så ødelægge det objektiv, der sad på. Så det er jo bare en rigtig god start. Helt søsurt. Jeg tabte simpelthen bare kameraet. Ja, det er hvad der kan ske. Men nu vil jeg faktisk lige køre hjem til Fyn igen. Lidt fjollet at jeg er herovre. Kun bare for at få nogle nøgler. Jeg har også været til et møde. Men jeg skal altså lige låse op for flyttemændene i morgen, når de skal flytte alle mine ting fra containeren og så herover i lejligheden. Det er blevet næste dag. Jeg holder lige nu ude ved den container, hvor alle mine ting de har stået opbevaret, imens jeg har været i New Zealand. Og lige om et øjeblik, der kommer det flyttefirma, som skal flytte for mig. Jeg har simpelthen valgt at hyre et selskab til det, fordi jeg synes, det er for bøvlet at gøre selv, og når det skal helt til København og så videre, så synes jeg bare, at det var at foretrække for mig. Så lige om et øjeblik, når de ankommer, så skal alle mine ting altså flyttes over i deres lastbil, og så er det bare mod København igen. Så er vi her sgu. Der er gået nogle timer. Jeg er kommet til København med alle mine ting. Det var et virkelig godt flyttefirma, så tusind tak til dem, hvis de tilfældigvis skulle sidde og kigge med. Altså, jeg har overhovedet ikke noget overblik lige nu over nogle af mine ting. Jeg aner ikke, hvor noget som helst er. Herinde i, hvad der bliver tv-stue, der bad jeg dem om bare at sætte alle flyttekasser. Og så tænker jeg egentlig bare, at jeg skal starte fra en ende af. Det er min plan, at på den der væg, der skal jeg have et tv op. Og så kan jeg gøre noget uden at filme for meget ved sådan der. Der skal jeg have en sofa, men som I måske kan huske, jer der har fulgt med fast her på kanalen, og måske så den video, hvor jeg pakkede huset ned, så havde jeg faktisk købt en ny sofa, men
da jeg var i New Zealand, der gik det op for mig, den får jeg aldrig nogensinde ind i den her lejlighed. Simpelthen fordi, at gangen herude er for smalt. Så jeg har solgt sofaen igen. Mega ærgerligt. Jeg var ellers så mega glad for den. Men jeg skal ud og have købt en ny sofa. Det har jeg ikke fået gjort endnu. Jeg skal lige have målt op til det i dag allerede, så det kan blive bestilt. Og så her, der bliver der altså spise, stue, spisebord, spisebordsstole. Der er noget kommodeværk. Jeg har jo ikke så meget lys lige nu. Lyset er super dårligt igen i dag. Men alle sådan standardlamper og sådan noget, jeg har, tænker jeg, jeg pakker ud nu som noget af det første. Så jeg har noget lys, når det bliver helt mørkt udenfor lige om et øjeblik. Men ellers køkken, det er stadig ikke blevet gjort rent. Det bliver det i morgen, så jeg venter faktisk med at pakke køkkenet ud. Og så har vi sat en lille kommode her. Jeg tror ikke, den skal stå der, for den fylder simpelthen for meget. Til gengæld så har vi smidt en masse her ind i soveværelset. Der står min seng usamlet. Jeg får besøg af en kammerat om lidt, og så skal vi samle den. Men nu, imens jeg er alene, så vil jeg lige se, om jeg ikke kan samle den pH-lampe, som jeg jo faktisk ødelagde, da jeg pakkede huset ned. Men jeg købte jo altså med det samme en ny reservedel, som jeg har lige her. Nu skal vi lige have den på benene igen. Amen altså, se nu det her. Så virker den igen. F, det er godt. Så kan den stå der midlertidigt. Hvad så? Så er der bare trækket der foran. Ikke noget det. Træk du. Altså, der hvor jeg boede før, der var der fandme ikke voldt. Men det er der her. Og ham der lige kom ind ad døren, det er min kammerat Malte, som lige har lovet at hjælpe med at samle en seng. Så får vi bare lidt mad, og så samler vi lige om et øjeblik. Det bliver rigtig snask det her. Det vil vi godt lide. Ja. Altså jeg er i et dilemma. Ja, hvad er det? Jeg ved ikke om det er et dilemma, men jeg ved ikke helt om det er iceberg de har brugt. For helvede. Det tror jeg ikke slider for. Du kan ikke tåle noget. Nej, gør jeg. Normalt kan jeg pleje at kunne se om det er iceberg. Jeg tror ikke det er iceberg, men for lige at være på den sikre side, så tager jeg det sgu. Ej. Det er kyllingeburgeren det her. Eller slideren. Ja, det er godt. Hold da kæft. Altså, jeg har samlet den her seng en gang før, alene. Fik en lille smule hjælp af mine kammerater. Nu hjælper du lige med det hele. Nu er det rigtig meget hjælp. Men nu er det også uden brugsanvisning. Men jeg tror så godt, vi kan. Vi skal have den der. Ja, det vil jeg. Hvis... Ja, det er knæ. Jamen jeg ved sgu ikke, jeg tror måske, den her skal lige stilles helt op, så den skal du også... Hvilken vej er rigtig? Jeg håber, det er den. Til højre. Ja. Med uret, ikke? Med i visetet! Med i visetet! Med i visetet! Den lille prins! Ja. Som jo går ud af produktion. Lige om lidt, til jeg går op i det. Ej, hvor lidt. Bare jeg ikke. Det var her lidt. Jamen det, jeg tror lidt... Ja. Hvad er det, der bliver regnet? Hvad er det, der bliver regnet? Hold da kæft. Tak for hjælpen, nu må du gerne sige hjem. Ses! Vi fik samlet sengen, og nu er det faktisk blevet næste dag. Jeg har sovet den første nat her i lejligheden, og det gik super fint. Det er lidt underligt det her med, at nu er det her mit hjem. Det skal jeg lige vende mig til, men jeg synes det føles godt. Og så er jeg virkelig glad for adressen, fordi den ligger fuldstændig suverænt. Hele dagen i dag, der har jeg haft rengøring, og det er ikke fordi jeg selv har hyret noget rengøring, men det er fulgt med i lejekontrakten, at der selvfølgelig skulle være rent, når jeg flytter ind. Og det var der ikke, så derfor så kom de altså først i dag. Super dejligt, nu er der styr på det, og det betyder, at nu der kan jeg få styr på køkkenet og badeværelset. Efter vi havde samlet sengen i går, der gik jeg og pakkede lidt mere ud. Og altså jeg er kommet kasserne lidt til livs, men der er godt nok stadig meget. Og spisestuen her flyder fuldstændig. Det bliver et kæmpe problem med opbevaringsplads, specielt til sådan nogle kasser her. Jeg har et kælderrum, men... Der tror jeg ikke, jeg skal sætte dem ned igen. Eller ned, hvis jeg vil bruge dem igen. Soveværelset, det er der ikke styr på, men... Altså, det begynder da at ligne et eller andet, nu hvor der er kommet en seng. Jeg skal have nogle nye natbord, og jeg skal have flyttet en kommode herind. Til gengæld så har jeg fået fyldt alt mit tøj i skabene. Det her, det er faktisk ikke engang... Øj, jeg har lige lånt en stige, som jeg skal bruge i morgen, når jeg skal have lamper op. Det er ikke engang fyldt det her, så jeg har faktisk noget mere plads. Men det der, det er totalt fyldt. Og det er jo meget fedt, at jeg har lidt skabsplads. Så prøv lige at se, hvor shiny det er blevet. Det hjalp virkelig på det, men det trængte godt nok også, fordi der jo altså har været håndværkere her, som har fikset gulve og vægge og sådan noget, inden jeg flyttede ind. Men nu spiller det.
Og nu kan jeg få gjort det her til mit eget. Hvad så? Så er det sådan set gjort. Altså, det er jo begrænset, hvor mange ting jeg har til badeværelset. Det er mest parfume og sådan egne personlige småting, som der lige skulle styr på. Men det er rart nu, det er organiseret, og der var plads til det hele, så det var perfekt. Og så er det altså bare lækkert nu, at det er rent. Jeg sov her jo i nat, så der stod jeg på det her beskidte gulv. Men nu spiller vi, og det er perfekt. Så er det bare køkkenets tur. Okay, altså, der er simpelthen så mange ting. Jeg mangler stadig at pakke alt det her ud, der står på gulvet. Plus alt det, der ligger her på bordet. Og jeg har fundet ud af, at der er overhovedet ikke skabspladsen nok. Jeg kan få nogle flere glas i her, men jeg har også nogle flere glas, som skal derop. De er bare lige til vask. Her, tallerkener osv. Man kunne måske godt stille det sådan lidt mere klemt, men jeg kan godt lide ligesom at have et overblik. Og det føler jeg har på den her måde. Så det der simpelthen bliver planen, det er at jeg skal købe en reol eller noget i den stil, der kan stå der. Måske også en, der kan stå der. Måske et lille bord, hvor jeg kan have mikroven og kaffemaskinen. Den har jeg sat lige her indtil nu. Men i hvert fald, så bliver jeg bare overrasket, hver gang jeg åbner en flyttekasse over, hvor mange ting der er. Det er blevet søndag. I går havde jeg mine forældre på besøg. Vi fik gjort rigtig mange forskellige ting. Det kommer jeg til at opdatere jer på lidt senere. Nu har jeg fået besøg af Julius, min kammerat. Og der er lige kommet en sofa. Jeg bestilte en sofa hos Formula for 2 dage siden. Jeg bestilte den i fredags. Og i dag er søndag, der er den allerede kommet. Og det er ikke reklame det her eller noget som helst. Der var bare tilbud derinde, og så købte jeg den altså til, jeg tror det var 50%. Så det er mega lækkert. Den skal vi have samlet nu, og det er derfor Julius han er kommet. Jeg har brug for en stærk fyr. Det gør du nu. Ja, det gør jeg. Jeg er også fucking stærk. Jeg kan sidde hårdt. Jo, den står. Flot. Ah, helt det er hårdt. Men det er nemt. Nej. Skal du have en lyk? Nej, det er jo okay. Lige en pandelampe. Det er faktisk okay. Vi løfter. Au! Som sagt havde jeg mine forældre på besøg i går, og der fik vi altså gjort en hel del. Vi fik hængt en lampe op, men lampeudtaget op, tror vi ikke helt virker. Vi kunne i hvert fald ikke få det til at virke, fordi når vi satte den til, så blev lampen bare ved med at blinke. Jeg håber ikke, det er lampen, der er noget galt med. Fordi så skal jeg købe den nye, eller i hvert fald bytte den. Vi har fået maleri op. Vi har fået den her reol hængt op på væggen også. Jeg har sat den anden, jeg har to af dem, ind i soveværelset. Den står stadig på ben. Og men så er der også sket alt muligt i køkkenet. Jeg har været i IKEA i dag og købe en sådan reol her. Fordi der er jo altså ikke så meget skabsplads herude. Så nu har jeg altså fået en, hvor jeg lige kunne have kaffemaskinen, mikroovnen og lidt forskelligt på. Så det er super godt. Jeg har også fået en knivmagnet op. Og nu begynder det sådan stille og roligt at tage form. Nu er det mig, der klemmer min tæer. Ah! Ja, ja. Hold da kæft, mand! Godt op. Tak for det. Hallo, der er gået et par dage. Jeg har lige været et smut i Spanien midt i hele den her flytning. Så jeg har ikke fået opdateret vloggen her. Jeg har heller ikke gjort noget i lejligheden. Der kommer en vlog fra turen til Spanien nu her i den kommende uge, så den kan I glæde jer til. Men nu, der har jeg altså lige for 2 måneder siden modtaget en ordre fra IKEA. Jeg har nemlig bestilt et tæppe man til det her faktisk, fordi det her det skal ind under min seng. Og så det nye, jeg har købt, som ligger lige her, det skal ind i tv-stuen. Og så har jeg altså købt et, der er meget større her til spisestuen, sådan så de her gulve kan blive dækket så meget som muligt. Og her, der har jeg en lille reol, der skal samles. Den skal faktisk stå her. Den er en del smallere end den Montana, som stod her før. Så det er meget rart, nu hvor gangen ikke er den bredeste i hele verden. Og så har jeg altså også bestilt en Omar-reol mere. Nu siger jeg mere, det er fordi, jeg har faktisk købt en. Det har jeg bare ikke vist jer, som er kommet herud i gangen til mine sko. Og der skal altså stå en til. Så der er noget vasketøj her. Der skal lige samles lidt i dag. Og det gør vi simpelthen nu.
jeg vil faktisk gerne have tæppet lidt ind under sofaen. Men det ved jeg sgu ikke lige, hvordan jeg gør, når jeg er alene lige nu. Så nogenlunde. Jeg er ikke helt tilfreds. Det er som om, det fylder lidt mere herinde, end det gjorde i den anden stue. Altså her. Men det rum er selvfølgelig også større. Og jeg tror også, det er fordi, lige nu står der alt muligt herovre. Jeg skal have fundet plads til. Jeg har en printer stående der, som skal sælges. Der skal lige styr på det. Og jeg tror også bare lige tæppet skal lige sådan folde sig ud. Så vil jeg samle de her Omar-reoler. Det tager ikke mere end 5 minutter max. Så er den samlet, og ja, jeg har simpelthen for mange sko. Jeg skal have solgt nogle af dem. Det er klart min plan. Også sådan, så der lige er et par frie pladser til, når man får gæster. Og så skal jeg have en eller anden dørmåtte. Jeg havde egentlig købt en, men den er simpelthen for glat. Og så ved jeg ikke, om man kan købe det der gummiunderlag under, men det fungerer ikke for mig. Nu, der skal jeg have samlet den her reol. Og så er det på plads. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men når jeg skal samle noget nemt, så tager det altid meget længere tid, end det burde. Men nu er det simpelthen lykkedes mig at samle kommoden, der står derude nu. Og den passer egentlig super fint her i størrelsen. Der er bare et eller andet med den der låge, den hænger lidt lavere end den der. Og enten så har jeg gjort noget forkert, eller også så er det bare sådan, det er samlet. Det kan sgu være, det fordi gulvet det er skævt, det ved jeg ikke. Men i hvert fald så er den samlet nu, og jeg begynder faktisk at føle mig rigtig godt tilpas her i lejligheden. Selvfølgelig så er der stadig rigtig mange ting, der skal gøres. Jeg har bestilt en del af tingene. Jeg har blandt andet bestilt gardiner. Det kommer også til at gøre rigtig meget. Og jamen, så er der nogle gulvtæpper og nogle stole og sådan noget, der mangler. Jeg elsker, at der er så højt til loftet i lejligheden, som der er. Det giver en mega fed effekt. Og jeg tror, at hvis jeg får nogle kæmpe planter, så bliver det enormt pænt. Som sagt har jeg bestilt gardiner. De kommer til blandt andet at gå derfra og så ned til gulvet. Jeg tror, det bliver mega pænt og giver sådan en ja, lidt fedt sådan hygge og også lidt mere privatliv, fordi man kan jo kigge lige over i nogle andre lejligheder her. Stuen, der skal selvfølgelig ryddes op. Der skal styr på alle de kabler, jeg har herovre. Måske skal der lidt mere lys herind. Der er lidt mørkt lige nu, og det gider jeg ikke at have. Så lidt mere lys, måske noget op på væggen der. Den her lampe i spisestuen, den er stadig ikke blevet sat til. Det bliver den forhåbentlig i den kommende uge. Og i gangen her, tror jeg måske, jeg skal have for at dække gulvet en lang lys løber. Men det kan også være, at det bliver for meget gulvtæppe, det ved jeg ikke helt. Ude i entréen, der skal jeg have et spejl. Jeg skal her i soveværelset hente en lampe, der skal, hvad hedder det, op i loftet. Så den ligger på posthuset til mig lige nu. Som sagt, gulvtæppet inden for for spisestuen kommer herind. Måske noget op på væggen der, det ved jeg ikke helt endnu. Hvad skal der mere ske? Badeværelset. Jeg skal i hvert fald ned med det pap her. Badeværelset, det er jo meget som, ja, det skal være. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget herinde, og jeg synes egentlig også, det er rigtig fint. Jeg har fået et badeforhæng op. Det skal lige krølles ud, han har sagt. Jeg skal hænge noget tøj op, kan jeg se. Og, jamen, ellers, så er vi sgu da ved at være her. Der mangler også lige lidt ud i køkkenet. Der er lidt bart herover. Barstolen, jeg har bestilt, den kommer om nogle uger. Der skal et billede op. Og jamen ellers, så er det sgu da næsten en lejlighed. Så altså overordnet, der er jeg jo egentlig nogenlunde på plads. I hvert fald sådan med alle de store møbler. Nu mangler jeg lige det sidste, der er blevet bestilt. Gardiner, der kommer planter, der kommer lamper, der kommer nyt gulvtæppe, nye stole. Der kommer alt muligt. Det bliver skide godt, og jeg glæder mig simpelthen så meget til at komme 100% på plads. Når jeg er det, så kommer der selvfølgelig en lejlighedstur. Nu vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med i den her video, hvor jeg flytter stille og roligt ind i lejligheden. Jeg håber, I synes, det har været sjovt at se med. Jeg har i hvert fald nyt at lave den, og jeg nyder sgu også at bo her. Tusind tak, fordi I så med.